I denne her lille video, der vil jeg fortælle jer, hvordan I opretter en klassenotesbog i OneNote. Til at starte med, så skal I gå ind på den her hjemmeside, onenote.com/classnotebook, og logge på med jeres skolekonto. Når vi så er logget på med vores skolekonto, så kommer vi til det her vindue, hvor at vi kan oprette en klassenotesbog, og vi kan administrere eksisterende klassenotesbøger. Vi skal oprette en klassenotesbog, og til at starte med, der skal vi vælge, hvad notesbogen skal hedde. Som regel har vi jo en klasse i mere end et år, så derfor så anbefaler jeg, at man kalder notesbogen for faget, for eksempel matematik. Og så den årgang, som eleverne er, altså det år, som de startede. Hvis jeg for eksempel skulle have 7. B, så vil jeg sige 2010, for det var det år, de startede. Og så vil jeg kalde den B. På den her måde, der kan vi fortsætte med at bruge notesbogen de næste par år, uden at den sådan bliver forældet. Så får vi lige en oversigt over, hvad der er i en klassenotesbog. Vi har den sådan tredelt. Der er et samarbejdsområde, et indholdsbibliotek og notesbøger til hver af eleverne. Og så står der lidt om, hvilke rettigheder både lærere og elever har i de forskellige områder. Her der kan man vælge at tilføje en lærer. Det er ikke altid, at det er relevant. På temadag, der plejer vi at tilføje alle 6 temadagslærer til årgangens klassenotesbog, sådan at alle kan komme ind og arbejde og følge med i, hvad eleverne laver. Men det er altså ikke altid, at det er relevant, og det er også derfor, det er valgfrit. Nu skal vi så tilføje vores elever. Det er heldigvis sådan, at alle klasserne er oprettet som grupper. Og derfor behøver vi ikke at sidde og taste hver enkelt elevs navn ind. Den lille hemmelighed er, at man taster skolens institutionsnummer, som er 265019, og så bindestreg 2010, fordi jeg jo skulle bruge 7. B. Så altså skolens institutionsnummer, bindestreg, den årgang man skal bruge, og så dukker de altså op her, så kan jeg klikke på 7. B. Og når jeg så trykker næste, så vil den ligesom indhente alle navnene og generere den her notesbog. Man kan også vente med at tilføje eleverne til senere. Jeg fjerner dem lige her, for jeg har ikke 7. B. Nu skal vi vælge, hvad der skal være af faner i elevernes notesbøger. Altså ikke i lærerområdet, men altså inde hos hver enkelt elev. Der er nogle, man kan få, som de allerede har lavet. Man kan også fjerne dem og sige, at jeg skal ikke bruge uddelingspapir, jeg skal heller ikke bruge quizzer. Til gengæld vil jeg gerne have en, der hedder evaluering. Det er jo meget forskelligt fra fag til fag, hvad det er for nogle faner, man synes, man har behov for. Det her, det er bare de faner, som bogen bliver født med. Man kan altid tilføje flere sektioner eller faner senere. Og her der får vi så en oversigt over, hvordan er notesbogen. Så nu har jeg jo ikke tilføjet nogle elever, men vi kan stadig se, at inde hos en elev vil der være de her 3 faner, som vi lige har tilføjet, og som lærer, der vil det se ud på den her måde, der vil alle eleverne så også dukke op herunder. Og så trykker man opret, og så bliver notesbogen konfigureret og gjort klar. Og når det kan godt tage noget tid, så når man har tilføjet elever, fordi at den lige skal oprettes. Og når den er færdig med at sætte notesbogen op, så kan man vælge at åbne notesbogen online, eller man kan få den åbnet på sin computer. Ja, så vi kan vælge at åbne i OneNote på computeren, eller åbne i OneNote online. Når man så skal bruge klassenotesbogen i sin undervisning, så er der et par add-ins tilføjelsesprogrammer, som er rigtig gode at have. Så hvis man går ind på de her 2 hjemmesider, så kan man downloade klassenotesbog add-in på den første hjemmeside. Og den er rigtig god til at distribuere sider, lave nye faner, rette opgaver. Altså alt med ligesom at kunne spare en masse tid sammen med eleverne inde i klassenotesbogen. Den anden med learning tools eller læringsværktøjer, som det hedder på dansk, bruges til at få læst højt i OneNote, til at diktere i OneNote. Så det er altså at gå ind på de her 2 hjemmesider og klikke på download, og så får man hentet de her add-ins ind, og de kommer altså til at ligge inde i OneNote.